Hej, jeg hedder Emilie, og jeg er formand, og det her er vores næstformand. Hej, jeg hedder Emil. Og velkommen til Elevrådsnyt. Dette er en tv-kanal for elever og lærere på Vigerslev Allé Skole. Her vil vi komme om stort og småt om skolen. Jeg har været formand for elevrådet i år, og vi har sat mange projekter i gang. Vi er ikke nået helt i mål, men vi vender stærkt tilbage efter sommerferien. Denne tv-kanal vil få et nyt indslag en gang om måneden. Vi vil snakke om forskellige emner som byggeprocessen, nyt om elever og lærere her på VAS og om månedens vittighed. Og selvfølgelig om næste år, hvor alting vil blive meget anderledes for os alle sammen. Næste og sidste elevrådsmøde i år vil blive afholdt den 11. juni kl. 12 for det lille elevråd og kl. 1 for det store elevråd på lærerværelset. Inden da vil vi have været rundt i klasserne og fortælle om den nye folkeskolereform. Lærerne får besked på intro, hvornår den kommer. Dagsordenen til næste elevrådsmøde er: hvordan gik kursus for eleverne med folkeskolereformen? Hvad kræver det at være elevråd her på VAS? Vi skal blandt andet finde en ny elevrådsformand, og hvad vil det kræve at være elevrådsformand? Referat fra skolebestyrelsen. Hvad talte vi om? Og det var så det, vi skulle snakke her om til elevrådsnyt, og vi håber, I har nydt vores Lille intro. Ja. Tak for det. Hej.